Med denne pumpe kan du puste en ballon op. Du skal bruge de her materialer. Du starter med en gammel filmdåse. Du kan lave et hul i bunden med en saks. Derefter tager du en anden filmdåse og laver samme hul i låget. Det er til indføring af luft. Lav et tredje hul, som passer til et stift sugerør. Tag et stykke tape. Bøj det 1 cm omkring sig selv. Læg den dobbelte del af tapen mod hullet i filmdåsen og lad den klistrende del lime fast til filmdåsen. Denne flap vil åbne og lukke og vil være sugeventilen. Sæt en lignende tape på bunden af låget for at få en leveringsventil. Ventilen er som et lyskryds, der kun tillader gennemstrømning i en retning. Sæt nu låget på dåsen og tag en 20 cm lang gammel cykelslange. Skub dåsen med låget ned i slangen. Nu strammer det er, nu bedre fungerer det. Sæt nu den anden dåse i den anden ende af slangen med bund og ventil indad. Så tager du en ballon, gør fast til det stive sugerør med en elastik. Tryk nu sugerøret ind i det hul, du lavede før, og pumpen er klar. Brug begge hænder til at pumpe, og pump ballonen op. Du kan også pumpe med en hånd. Og hvis du fylder vand i pumpen, og du trykker, så vil vandet sprøjte ud. Og hvis du sætter den i en spand og bevæger den op og ned, så kan den sprøjte flere meter væk.